Sat med en gang til, du. Det er Minecraft Let's Play episode 3. Og jeg har fået jeg har fået et nyt recording program. Så nu står der ikke det der demo-pis, eller gør der forhåbentlig. 2 sekunder, jeg skal lige rette noget lyd her. Gør lige sådan her. Faktisk så tror jeg bare, jeg sletter det her. Nej, det gør jeg ikke. Sorry. Ja, jeg har fået et nyt program til at optage med, så det er skide godt. Og så har jeg fået en butcher. Så nu burde der forhåbentlig ikke stå det der demo-fuck der, som der gør på de 2 andre videoer. Udover det, så har jeg samlet nogle materialer. Jeg er i gang med at koge noget mad og sådan noget. I ved, regular Minecraft stuff. Og det er nat. Så det er jo lækkert. Det kan vi godt lide, når det er nat. Specielt når det er nat med monstre. Fordi at de er der bare så hyggelige at feste med. Det ved vi da alle sammen. Og jeg kan stadig ikke sove. Jeg ved ikke hvorfor jeg ikke kan sove, men det kan jeg ikke. Bange for monster under sengen, eller i baghaven, eller sådan et eller andet. Jeg ved det sgu ikke. Jeg ved det fandme ikke, du. Men lyden der er rimelig høj stadig. Og vi har lidt crafting table lag. Jeg prøvede lige at bare lige lave sådan fuck. Zombie. Jeg prøvede lige før at lave sådan en bare for sjov optagelse. Bare lige for at se hvor godt programmet virkede og sådan noget. Det virkede fint, bortset fra lige pludselig så kom der sådan en jeg ved ikke, en forstyrrelse af en eller anden art. Altså det var som om i første halvdel af den video, eller 5 minutter eller sådan noget, der virkede lyden perfekt, altså i forhold til billedet og sådan noget, men så lige pludselig så begyndte lyden bare at gå psyko hurtigt. Det var sgu da irriterende. Nå nej, det skulle da bare den der reminder der. Jeg troede lige det var fordi jeg var populær. Så er det bare fordi at der er en der har skrevet til mig. Aldrig gå ud om natten når du lærer. Det er en idé. Creeper. Tager vi. Woohoo! Fik den kraftedeme. Du har fået kongekronen på, hva'? Hvor du sej, hva'? Hey, jeg fik den sat med. Sådan, mand. Det var simpelthen goal of the day, det der. Eller, the night. Ja, goal of the night, mand. Kongekroner, hele lortet, mand. Så mangler vi bare diamantsko. Det kunne være nice. Eller chain ting. Nogen der egentlig ved, hvordan man får fat i det der chain, halløjse? Fordi jeg har ingen idé. Men det kunne være super nice lige at finde ud af. Fordi, ja, det kunne det. Det kunne det bare, mand. Sådan det. Lyt. Hey, jeg kan sove. For satan var det godt, mand. Så kører det for vildt. Hvis der er noget der kører, så er det det. Altså. Og den edderkop, den er bare røv. Og den skal bare dø, den zombie der. For satan, hvor har jeg bare lyst til at smadre den edderkop lige dernede. Jeg ved bare, den der creeper der, den flygter. Kom så. Kom her. Hvorfor flygter du, mand? Og lidt lave noget bone meal. Jeg burde egentlig også plante nogle træer. Bare fordi jeg kan. Bare for at sige, hey, jeg har plantet træer i en ørken. Så er det ikke en ørken mere. Fordi der ikke er tørke. Eller, det er der egentlig stadigvæk, men så burde træet bare ikke kunne gro på den måde, altså. Nå, hvad fanden. Det er Minecraft-logik. Hvilket vil sige, ingen logik. Jeg overvejer også lidt at lave sådan en hegn op til min farm her. Det er en endermand. Det var ikke en endermand. Springer mig i luften. Nå, det var det. Super, der er nok til et brød. Ja, det er skide godt. Så. Bum. Farming and shit. Det kan vi godt lide, mand. Det er vi skide gode til.
Nej, men jeg prøver egentlig bare at få udbygget lidt, og måske få lavet lidt town-agtigt. Fordi det kunne være ret awesome med sådan et kæmpe område, der bare var sådan beboet, eller hvad man skal sige. Er du grim? Tak for det. Grimme. Kan du lære ikke at være grim hjemme hos mig? Klamme dyr. Ikke er noget imod edderkopper. De er bare fucking grimme og klamme. Og skal bare dø. Og skal der være med fucking at lægge æg over det hele. Seriøst, vi havde på et tidspunkt sådan en sommer, ikke? Ja, vi havde en sommer på et tidspunkt. Hold da kæft, man. Så er det far, der Alex, din historie. Ja. Jeg hedder Alex. Hej. Men hvad hedder det? Ja, der havde vi en sommer, hvor hvad var det, jeg ville sige? Jo, vi havde en sommer, hvor vi var i sommerhus og sådan noget, og det var hjemme hos min farmor og farfar, hvor der på en af duene på et tidspunkt sad så psyko mange edderkoppeæg. Sådan nede for neden, i en af hjørnerne eller kanterne, eller hvad det hedder. Og simpelthen så nasty, mand. Ej, mand, var det klart. Og vi fandt først ud af det, da de sådan begyndte at klække nogle af dem, ikke? Lige pludselig så kravler der bare sådan nogle bitte små edderkopper. Okay. Skal jeg have noget mad? The king is hungry, man. The king of zombie hunters or something. Just like that. We like that. Hey, er det XP? Nej, det var en hjerne. Næsten lige så godt. Kan ikke rigtig bruge den til noget. Brug for noget mere nøgenhed og XP. Nu skal vi heller ikke være så guste med alt det der nøgenhed. Det er bare... Det er ligesom mit hvad hedder det? Varemærke eller sådan noget. At være i Minecraft. Fordi det kan jeg godt lide. Det er psyko sjovt, når jeg sidder og spiller Hunger Games sammen med nogle kammerater og sådan noget. Så er der altid nogen, der vil teame op med mig, fordi jeg har det skin, jeg har. Det er så grineren, mand. Og så er jeg sådan lidt, så svarer jeg mig altid sådan, ja, det kan vi da godt og sådan noget, ikke? Og hvis jeg så sidder og spiller sammen med nogle af mine venner, så er jeg lidt nederen en gang imellem, og så går vi bare sådan begge to imod ham der, som prøvede at koge op med mig. Det var ret nice. Nogle gange teamer jeg også op med dem, altså det er hvis jeg sidder alene og spiller. Men nej, jeg kan bedst lide Hunger Games, når man spiller sammen med minimum 1, fordi ja, det er sgu lidt sjovere, og jeg ved ikke. Det andet, jeg synes sgu man dør så hurtigt, altså det er federe, når man teamer op og spiller mod andre teams og sådan noget. Så lige pludselig giver det mening på en eller anden måde at stå og dræbe 24 andre. Nej, undskyld, 22 andre. Ikke 24 andre, så dræber man også sig selv. Ligesom. Og til jer, der ikke ved, hvad Hunger Games er. Fuck jer, nej. Til jer, der ikke ved, hvad det er, så er det ligesom filmen og bøgerne, Hunger Games, hvor man 24 spiller i sådan en stor ring, og så inde i midten er der sådan nogle kister med shit i, og man spiller på nogle, altså der er nogle forskellige maps, man spiller på og sådan noget, og på de maps, der er alle der er sådan skjulte, kister over det hele, på de maps med ting i og sådan noget, hvilket er rimelig nice, og så gælder det egentlig bare om at overleve og være den sidste, der er tilbage, ikke? Altså vinde spillet. Så kan man jo epic battles mod sine venner, når han og en selv er de eneste tilbage. Det er cool. Det gør jeg i hvert fald. Fordi vi er altid de sidste tilbage, fordi vi er fucking gode til det. Det passer så ikke lige. Men når man er naked, så så bliver folk lidt distraheret og tænker, hvad fuck, mand? Han har sgu da ikke noget tøj på, og så kigger han på tøj, eller på, ligesom, det er for svært for oven, yes. Så det er jo en super nice fordel, jeg har der.
Haha, fordel. Ej, okay, dårligt joke, mand. Hvad sker der? Jeg har sgu da 38 mere her. Men det går skide godt, og jeg aner ikke, hvad klokken er, og jeg aner ikke, hvor længe til jeg har recordet. Men nu gør jeg lige det her tag færdigt, og så slutter vi optagelsen. Men der vil højst sandsynligt komme video hver dag. Okay, jeg gør ikke taget færdigt. Der vil højst sandsynligt komme video ud hver dag. Det næste stykke tid, eftersom at det her det er en helt ny kanal, og jeg ligesom prøver at starte noget nyt op her, og ja, jeg ved ikke. Man vil jo gerne ligesom holde sig i gang og sådan opdateret. Jeg synes det er så lækkert, når der kommer en ny video ud på ens kanal. Når man bare ser, at antallet af videoer bare stiger, og man tænker, fuck ja, man, hvor er jeg god. Og har jeg lagt meget arbejde i det her, eller sådan noget. Og jeg elsker også det der video, man laver, altså så bliver man bliver bedre til at snakke, og man snakker om flere ting. Det synes jeg i hvert fald, jeg gør, og ja, jeg ved ikke. I starten synes jeg, det var mega akavet, da jeg startede med at lave videoer, og skulle sidde og snakke til kameraet. Det kunne jeg slet ikke. Altså, jeg sad i 5 minutter eller sådan noget, hvor jeg bare spillede. Og nu der er det sådan lidt, jamen jeg snakker. Det kan godt være, at der er ikke rigtig noget indhold i det, jeg siger, men jeg snakker, og ja, jeg ved ikke. Altså, det eneste tidspunkt, jeg ikke snakker på, det er hvis jeg skal koncentrere mig virkelig meget. Altså, så ved jeg også bare, at jeg er, hvad hedder det, in my mode. Jeg er i zonen, ja. Helt sikkert, jeg er i zonen. Så det er jo ret vildt. Men altså, jeg kan sige, som spillet udvikler sig, så jo stærkere våben man får, jo stærkere armor du får, jo lettere bliver det også, kan man sige, at overleve og klare zombier og undskyld, og alt sådan noget, så lige pludselig så er det bare sådan lidt, så snakker jeg jo bare, selvom jeg er ved at blive nakket af 10 zombier, altså. Og man kan sige, altså, jo større min by bliver, jo større mine bygninger bliver sådan for mig, og så er det ikke, altså, så er der ikke lige så stor chance for, i hvert fald ikke, når jeg ikke opsøger det, at blive sådan nakket af. Okay, det burde jeg nok have taget totalt meget stilling til det der. Men altså, så er der ikke lige så stor chance for, at jeg bliver nakket af zombier, kan man sige. Medmindre jeg virkelig, altså, begynder at opsøge det, ikke? Og tage ned til caves og udforsker der. Hvilket jeg selvfølgelig også kommer til, fordi ellers så bliver det sgu en ret kedelig let's play, kan man sige. Jeg skal også til Nether og hele meget. Jeg ved ikke, om jeg går. Det har jeg ikke helt fundet ud af, om jeg sådan lige gider. Men altså, det er heller ikke noget, jeg skal finde ud af nu, fordi hvis jeg beslutter mig for at beslutte noget, så bliver det jo aldrig til noget, kan man sige. Så ja, det har I vel efterhånden sådan erfaret. Men jeg laver lige den her dør, og så siger vi simpelthen tak for denne gang, og det var skide hyggeligt. Vi ses.